stor fornøjelse at byde jer rigtig hjertelig velkommen både til Aarhus Universitet og til kandidatafslutningen. Vi holder det meget højtideligt, og vi håber ikke, I synes, vi holder det for højtideligt. For et par år tilbage, der var der et ægtepar med et lille barn, hvor så det var moren, der er blevet læge, og da vi så kom ud bagefter og skulle have en halv øl, så var mor blevet væk, så spurgte barnet faren, hvor er mor henne? Det ved jeg ikke. Og så stod barnet og kiggede, kan vi ikke spørge ham der præsten? Altså, ham her, ikke? Så der er sådan lidt kirkelig stemning over det hele, og det prøver vi faktisk at værne om. Vi mener, det er rigtig, rigtig godt. Det er en højtidelig dag og meget, meget vigtig dag, og det er en dag, som jeg ved, I alle sammen vil huske indtil jeres dødsdag, og det er ikke en overdrivelse. Det er virkelig noget, man vil tænke tilbage på. Der sidder nogle af mine kolleger hernede, der er lidt ældre i går, ligesom jeg, og vi kan stadigvæk huske den dag, vi blev læger. Kæmpe stor dag. Hele seancen her, den bliver overværet af 585 mennesker, alt i alt. Så mange kan der ikke være herinde, så dem, der ikke kan være her, der er nogen på repoet heroppe, og der er nogen, vi transmitterer til ude i vandrehallen, som det hedder, ude. Så optager vi også det hele, og vi lægger det op på vores alumneportal, Aarhus Universitets alumneportal, og der kan I se det igen og igen og igen, hvis nogen af jer skulle snuble på vej hen til underskriften eller et eller andet. Så der kan I se det lige om lidt, der bliver lagt op. Velkomsten, den gælder selvfølgelig aller først jer nye kandidater. Men det er jo klart, at I sad jo ikke her i dag, hvis ikke I havde et bagland. Så jeg synes, velkommen til jer, men også velkommen til alle jer pårørende, der har sørget for, at de her dygtige unge læger, de er kommet så langt, som de er. Der har været hjælp fra forældre, kærester, ægtefæller, bedsteforældre, børn og alt muligt andet. Og det er, udover selvfølgelig jeres egen store indsats, årsagen til, at I kan sidde her i dag. Det var så nu, jeg skulle sige velkommen til dagens festtaler, Anne-Marie Engel. Men hun har desværre her til morgen måtte melde afbud, fordi hendes datter er blevet indlagt. Ikke alvorligt, men alligevel, så hun kan ikke være her i dag. Hun har lovet at komme om et år igen, men hun skulle faktisk holde en tale til, der hed Lille Doktor, hvad nu? Og det kunne have været interessant. Om et halvt år, så kommer sygeplejerskernes formand, Grete Christensen, så Anne-Marie Engel kommer om et år. Det kommer ikke jer til gode, men det kommer også andre til gode. Jeg skulle hilse fra Anne-Marie mange gange. Vi siger i dag tager afsked til 142 nye læger, og I skal aflægge ed lidt senere i dag, og jeg vil starte med at sige rigtig hjertelig tillykke med overstået eksamen. Jeg plejer at sige, at der er to gange, eller det er sjovt at være dekan i det hele taget, det er det bare. Det må I tro eller lade være, men der er to gange, hvor det sådan er særligt morsomt. Det er, når jeg i foråret og i efteråret tager imod sådan et hold nye, forventningsfulde og glade medicinstuderende, der skal starte i den anden ende, hvor I er nu. Men det andet tidspunkt, hvor det er rigtig, rigtig sjovt, det er en dag som i dag, hvor I også sidder her glade og spændte, lidt ældre og lidt mere rynket, end da I startede, ikke? Og så også lidt mere trætte. Men altså de to punkter, hvor man starter i den ene ende af lægestudiet, og så i den anden slutter, hvor I skal ud i et spændende liv, det er altså fantastisk at se på. Jeg håber, I har haft nogle rigtig, rigtig gode og inspirerende år, og jeg håber virkelig på, at I vil huske tilbage på det her flotte, dejlige universitet som noget helt specielt. Det allerførste, jeg vil sige til jer, det er, at når I kommer ud, så får I travlt med at starte med jeres videreuddannelse. Som nybagte læger, så har I læst og læst og læst og læst og læst, og nu skal I ud og bruge det i virkeligheden. Så mange af jer vil starte på jeres kliniske basisuddannelse, og det kan være svært. Jeg husker stadigvæk der for 108 år siden, da jeg blev uddannet, at hvor svært det er at få den viden, man har, man er fyldt med viden, og få den til at bruge i en meget, meget travl og klinisk hverdag, hvor sygeplejersker, portører, akutte patienter og alt muligt andet. Det er svært, og I skal nok klare det, fordi det har vi andre gjort. Og I vil finde ud af stille og roligt, hvordan jeres teoretiske viden den kommer til at blive brugt mere og mere, og jeres praktiske færdigheder de bliver skarpere og skarpere. Man er stedse under uddannelse, men I bliver dygtigere og dygtigere. Læger, altså der er jo meget snak om dimensionering. Altså der er nogle andre studier på universiteter, hvor man ikke vil tage så mange ind, fordi man jo ikke uddanner til arbejdsløshed. Men der er ingen tvivl om, at I har nogle rigtig, rigtig gode fremtidsudsigter. I er, altså læger er bare en eftertragtet og efterspurgt gruppe. Og jeg tror, at man taler også om at øge antallet af læger, der er lige kommet 50 nye pladser i Aalborg. Men det er jeg tror, det er samfundet, der skal afgøre, hvor mange har vi råd til at uddanne, og hvor mange har vi råd til at ansætte efterfølgende. Så jeg er ikke i tvivl om, at I nok skal få job. Så det er mere med, at I skal finde ud af, hvad I så vil. På universitetet, på sygehusen, der er der stadigvæk mangel på læger, mest i udkants, eller i vandkants Danmark, som det hedder, ikke? Det kan I også overveje, om I skal derud. Sygehusene, almen praksis, universiteterne,
industrien. Der er mange, mange steder, indland, udland. Så vi kan godt bruge den, alle de mange muligheder, der er i det job, I nu har fået. Fordi det er altså virkelig fantastisk efterspurgt, og I bliver ikke arbejdsløse. Så som Ole, var det ikke Storm Peter, sagde, det er svært at spå om fremtiden. Men jeg kan godt bevare pessimismen rent udsagt. På Health, der satser vi meget på, at lægeuddannelsen den sted skal gøres bedre. Det er vores ambition, at der skal være en rigtig god sammenhæng mellem uddannelse og det praktiske liv efterfølgende. Og det er det, jeg sagde lige før. Og det er sådan set lige meget, om I skal ud i sundhedssektoren, og om I skal være akademikere og arbejde på et universitet, eller I skal være i industrien. Vi lavede jo en ny reform i 2011, og den har I gennemgået, hvor den er meget klinisk orienteret i hele kandidatdelen. Vi har ikke haft tid til eller mulighed for at evaluere på det endnu, men vi tror på, at det bliver rigtig, rigtig godt, og I er mere klædt på, end vi andre. Vi var med en næsten udelukkende teoretisk uddannelse. Et andet mål, det er, at vi vil have en høj gennemførelse, og det kan vi faktisk se, at 95% af jer kommer igennem til stort set normeret tid, og det er uden at gå på kompromis med kvaliteten af uddannelsen. Et tredje mål, det er at have et rigtig, rigtig godt studiemiljø, og vi havde en studiemiljøundersøgelse sidste år, der viste, at dem, der læser læge i Aarhus, de er super tilfredse. Man er godt tilpas i studiet, man har et rigtig, rigtig godt samvær, og man føler virkelig, at man har et fagligt fællesskab. Og det tror jeg, fordi jeg tror virkelig, at folk, der læser læge, de har lidt nogle ingredienser i starten, der gør, at man kan arbejde sammen, og det får I ved Gud behov for fremadrettet. Det kan jeg love jer. Nogle af de her fremtidige forpligtelser, som læge I har, de er jo nedfældet i det her lægeløfte, som vi skal aflægge lidt senere. Det er jo et løfte hippokratisk ed, der går tilbage til 1815. Og der er nogle gange diskussioner om, ikke det er noget forældet guldnet papir, der ikke holder vand i eksempelvis 2015. Men, og det er mest i en tid, hvor der er snak om privatisering, og nogle af de ansatte i den private sektor kan få sundhedsforsikringer osv. Jeg mener stadigvæk, at lægeløftet det har nogle meget, meget centrale budskaber, som vi kommer tilbage til senere, som I kan bruge, selvom de blev lavet for mange, mange år siden, som I kan bruge i jeres daglige arbejde som læge. Jeg vil runde min første indlæg ind her med at sige igen tillykke med jeres vel overstået eksamen. Vi ønsker jer held og lykke med jeres videreuddannelse, og vi vil sige tak, fordi I vil bruge en 5, 6, 7, 8 år jeres tid hos os, eller hvad der nu tog.